Og der er I bare velkommen til at synge med. Og I kender jo alle H.C. Andersens ord, specielt der, hvor han virkelig viser sin storhed. Det er i omkvædet, hvor den siger la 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 la. Han var ikke bange for at være folkelig. Han var meget snobbet jo. Har vi helst have de fine, de kunne lide det, men han skrev alligevel noget la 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 en gang med. Så den fyrer vi bare af nu. Den handler om en mand, der kommer til en lille provinsby og med sin søn. Og han åbner en tøjbutik. Senere hen også noget bank, og det lyder meget almindeligt, men der er poesien i det er meget stor. Det er Aida Andersen sammen. Yes. Hvorfor er jeg ikke død? Hvorfor er jeg ikke død? Hvorfor er min skæbne blød? Er det kun statistisk usikkerhed? Eller er det kærlighed? Jeg får altid lyst til at blive. Jeg har alt for meget at sige, så jeg snupper nok en lille en og taler på Amelie. La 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 la. Og så er det ud til et lille væs. Nej. Det er forbudt. Og en stjernekrans af mænd, som står fast på ingenting, og som knap kan gå i ring. Men jeg ender dog i mit hjem, langt fra de fulde fem. Men der er stor statistisk sikkerhed, for vi bliver ved og ved. La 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 la. Hvorfor er jeg ikke død? Hvorfor er min skæbne blød?